Dag, mit navn er Johnny Fiksdal. Jeg er 51 år, arbejder i dag for Region Syddanmark i ambulancetjenesten og arbejder som paramediciner. Og jeg har været i ambulancetjenesten i 22 år og kører i dag som på en paramedicinambulance, akutbil og lægeambulance. Adgangskravene til uddannelsen mener, det er 9. og 10. klasse, men de fleste, der kommer ind nu, har gymnasial uddannelse eller HF, fordi meget af uddannelsen er der læser man videre, og det gør man faktisk resten af tiden, efter man er kommet ind i ambulancetjenesten. Det er en af de vigtigste ting i jobbet, det er at kunne tale med folk. En ting er, at vi har masser af medicin at arbejde med, og vi har alle mulige hjælpemidler, men hvis det er, at man ikke kan tale med folk, så kommer man ingen vegne. Det skal man. Der er fysisk optagelsesprøve, når man skal ind som redder, og der er en masse krav, man skal opnå. Der er en masse krav, der bliver stillet til en med løbetest, styrkeprøve og det her. Når man så er kommet ind som redder, så er der en del, der tager på, så er den fysiske test ikke det mere. Men man skal være i god fysisk form. Også alt afhængig af, hvor man arbejder i landet. Om du er på en lille station i Nordjylland, eller om du er i København. Det veksler af, hvilken vagtform du er på. Jeg kører på det, der hedder døgnvagt. Det vil sige, at jeg er på arbejde 24 timer ad gangen. Og der er inkluderet, at det er en sovevagt. Det vil sige, at jeg har mit eget soveværelse. Så om morgenen, der starter vi med at tjekke ambulancerne og få en kop kaffe. Og så er der selvfølgelig nogle ture i løbet af dagen, alt efter hvor meget behov der er for os. Så stiller det lidt af om aftenen, hvor vi har fælles aftensmad, og så hvis der er tid til, så sover vi om natten. Men hvis det er, at man er på 12 timers vagt, så er man effektiv vagt. Det vil sige, at man er på gaden hele tiden, fra man møder til man går hjem. Det skal man. Et meget stærkt psyke. Ellers så er vi gode kollegaer, der kan snakke sammen, hvis det er, at vi har psykiske problemer. Og på den måde, der hjælper vi hinanden. Men man skal have en stærk psyke. Jeg har haft mange gode oplevelser. Det er lidt svært at sætte ord på, men oplevelser, hvor man har mødt nogle specielle folk, man har genoplevet nogle folk, som man har kunnet snakke med efterfølgende. En fødsel, hvor man har en fødsel i eget hjem, hvor man er alene med sin makker og det par, hvor konen skal føde. Altid en positiv oplevelse. 99% af gangene går det jo ganske fint. Og det er også noget, vi er uddannet i, at tage mod børn ved fødsler. Ellers kan det være ældre mennesker, man behandler, som har gode historier, hvor man tænker bagefter, at det var en meget sjov tur det her, og vi har grinet sammen med patienterne. Det kan være, at det er nogle patienter, der har været samme sted på ferie, som man selv har været, eller har gået på samme skole, som man selv har gået på. Og det er sådan noget, hvor man sådan tænker, det har været gode oplevelser. En typisk arbejdsdag for mig er igen alt afhængig af, hvad jeg skal køre, om det er en lægeambulance, eller en ambulance, eller en akutbil. En akutbil, der er alene på bilen, og der er det mig selv, der tjekker det hele. Sørger for, at bilen er up to date, med der skal være brændstof på, der skal være rene ruder, alt udstyr skal være i orden, der skal være ild på ildflasken, og der skal være medicin i medicintasken. Og der er ikke noget af medicin, der må være udløbet. Så alt det går ind under et morgentjek. Og så går dagen ellers efter, hvilke ture der kommer. Om det er færdsuheld, eller om det er sygdom.
hvad vi kører til. Og det kan afhænge fra 3 ture i døgnet til 18 ture i døgnet. Jeg startede efter skolen som blikkenslager. Gik jeg lærer som blikkenslager i 5 år. Og efter der var jeg i militæret, hvor jeg skrev kontrakt med militæret, var der et par år. Og da jeg så kom tilbage der fra militæret, der var der en masse arbejdsløse, og så fik jeg muligheden for at komme ind for ambulancetjenesten, og har været der siden.